Max Jessens Boligunivers. Ilva og Max Design i Terndrup sponsorer HIK. Lars Kynell, årets generalforsamling i Hobro IK AS er netop afsluttet, og du har valgt at træde tilbage som formand. Du har været 4 år som formand i Hobro IK AS. 4 begivenhedsrige år. Prøv lige at sætte et par ord på tiden her i Hobro IK. Jamen, den har været vildt fed på rigtig, rigtig mange parametre, fordi at de oplevelser, man får, og man kan sige, kammeratskab og alting, det er bare, det at være en del af en fodboldklub, det er bare noget stort. Så jeg har været meget, meget taknemmelig for at få lov til at hjælpe til i 4 år, og det er sådan, man skal betragte, synes jeg, at man er her for en eller anden periode, hvor man gør sit bedste, og så er der nogle nye, som skal træde til. Så det har bare været rigtig, rigtig fedt. Der har været gode tider, der har været hårde tider, både op og ned, men det er jo ligesom livet nu engang bare er, og det er fodbold, det er bare en del af. Så rigtig fedt at stå herude, dengang jeg var ny formand, og vi rykkede op mod Vendsyssel. Rigtig trist at stå over i Lyngby og rykke ned og skulle stå og snakke til spillerne, som man jo også skal gøre som leder i nederlaget stund. Og alt derimellem har jeg bare været en fantastisk rejse med 3 år i Superligaen. Så meget, meget taknemmelig for at have fået lov til at, man kan sige, låne vores fodboldklub i 4 år. Og du har jo du har ydet en kæmpe indsats for Hobro IK i de her 4 år. Hvad skal al den fritid bruges på fremrettet? Jamen, min kære hustru ser jo frem til, at jeg snakker mere med hende end Jens Hammer. Fordi det har jeg gjort hver dag i 4 år, vil jeg sige. Og det har været rigtig, rigtig fedt for min hustru selvfølgelig. Så børn, som skal gå meget til fodbold, min datter skal gå til dans, min mor, som snart bliver 84, skal jeg se mere til. Og så har jeg selvfølgelig også et advokatfirma, som godt kan bruge nogle flere timer i forhold til de timer herude. Men jeg fortsætter så som advokat for klubben, så der skal nok stadigvæk være lidt hist og pist at se til her også. Ja, så er der stadigvæk tilknytning til Hobro IK. Har tiden som formand været som forventet et eller andet? Så jeg ved ikke engang, om man kan forvente noget af den tid. Det har været noget anderledes, tror jeg, end jeg havde forventet, da jeg i sin tid sagde ja til at blive formand. Der har været rigtig, rigtig meget udvikling i forhold til at prøve at få hele vores tankegang i klubben fra lidt foreningspræget til noget lidt mere forretningspræget også, fordi vi er, om vi kan lide det eller ej, en del af en branche, som er en forretning. Og det skal vi også lære at indstille os på i Hobro, hvis vi skal klare os fremadrettet. Det handler om optimering af processer og penge og penge og penge og penge. Og hvis vi ikke lærer det, så får vi problemer. Og det håber jeg på, at jeg har været med til at få den tankegang lidt på brættet, fordi det bliver rigtig, rigtig vigtigt for os fremadrettet. Vi kan se alle steder, at der skal flere og flere penge til at være en del af topfodbold i Danmark. Og der skal vi også kunne følge med, hvis vi vil være en del af det. Så det håber jeg på, at jeg har været med til at igangsætte. Men der venter et kæmpe stykke arbejde for den næste bestyrelse, fordi vi er vel kun halvvejs i forhold til den proces, vi startede i 2014, med dengang vi rykkede op, man kan sige, ved tilfælde. Så der er et kæmpe stort stykke arbejde, som skal laves. Og da du tiltrådte som formand for 4 år siden, der fik du et par ord med på vejen af Sten Julsgaard, daværende formand. Har du et par ord, du vil give videre til den næste formand i Hobro IK AS? Nu er jeg spændt på at se, hvem det bliver, fordi de skal jo første møde her den 5. oktober, hvor bestyrelsen skal finde den nye formand. Men det bedste råd, jeg kan give, det er at bevare roen, og uanset hvad man står over for, så altid bevare roen, fordi der er aldrig noget, som er så slemt, at man ikke kan gå hjem og så sige fuck på godt fransk, og så bare videre. Så bevar roen, og så sørg for at have styr på alle detaljer, sørg for at have styr på drift, økonomi, udvikling, og holde alle forholdsvis glade, selvom det kan være svært. Tak for det, Lars, og nyd tid med familien. Tak for det. Smukt. Velkommen til det store udsalg hos Max Design. Se alle tilbudene i vores store designcenter. Se for eksempel nyhederne fra Hey, de elegante møbler fra Muto, eller det klassiske FDB-design. Udsalg lige nu hos ID-møbler Max Jessen Terndrup.